Vent, hvorhen er jeg? Hvad er det her for et sted? Og det... Undskyld, hvad? Var det ikke lige Mikkel, det der? Mikkel? Hey, Mikkel! Hej, Emil. Hvad er det lige, du laver? Jeg tager lige det der kranje af. Hvad tror du? Mikkel, hvorhen er vi? Hvad er det her for et sted? Det ved jeg ikke. Jeg kom... Det ved jeg ikke, Emil. Du havner også bare her, eller hvad? Ja, hvad laver du her, Emil? Jamen, jeg ved det heller ikke, Mikkel. Det er som om, at vi bare er kommet herhen samtidigt. Ja, Emil, hvad? Nu har du det der kranje i hånden. Ja, sådan der. Hvad er det for et sted, Mikkel, der ligger døde mennesker og spindelvæv og blod? Blod? Ja, okay, Mikkel. Vi skal væk herfra. Det er lige nu, Mikkel. Jeg kan godt få... Hvad står der der? Hvad? Farligt den der vej? Og farligt den der vej? Mikkel, hvad? Det bliver nej tak herfra. Mikkel, kom her. Vi kunne jo ikke komme ud derhen. Det var jo tydeligt. Nej. Der var lukket af der. Så vi bliver nødt til at vælge, om vi vil gå hen imod farligt... Eller hen imod farligt. Hvad vil du vælge? Jeg synes godt nok, den er svær. Altså, vil du helst noget farligt, eller vil du noget farligt? Jeg ved godt nok ikke, hvad jeg vil. Jeg tror, jeg vil vælge noget farligt. Noget farligt? Ja. Så, ved du hvad, så gør vi det. Eller man kan sige, vi kan jo heller ikke andet. Nej, det er... nej. Jeg går den her vej, Mikkel. Det ser lidt mere hyggeligt ud her, end nede ved det der sorte noget der. Der er også lidt dødt der. Hvad er det her sted, Mikkel? Hvor kommer vi hen, Emil? Det ved jeg godt. Oh my god, Mikkel. Der er en gammel mand. Emil. Bo. Hej, Bo. Hej med dig, Mikkel. Se, Emil. Han er en gammel ven. Han er min ven. Der var en gang. Nej, Bo, det gider vi simpelthen ikke det der. Vi gider ikke nogen af dine gamle, sådan dårlige historier, Emil. Hvad? Det skal vi ikke lytte på. Det skal vi. Han er så dårlig til at fortælle historier. Altså. Nå, okay. Jamen, så går vi jo bare den her vej, eller hvad? Ja, fordi jeg gider slet ikke at være i nærheden af ham længere. Han er simpelthen forfærdelig, Emil. Okay, prøv lige vent. Bo, hvor kender du Mikkel fra? Han skulle på et tidspunkt meget på toilet, og så lånte han mit toilet. Hvad? Ej, Mikkel. Så I kender hinanden fra, at du skulle låne hans toilet på et tidspunkt? Ja, og så begyndte vi at snakke sammen, og så mens jeg sad ude på toilettet, så fortalte han mig historier, og nu gør han ikke andet end at fortælle historier, Emil. Gud. Nå, vi går videre den her vej. Jeg glæder mig lidt til at se, hvor det farlige det begynder, Mikkel. Jeg ved simpelthen ikke... Ja, Emil, det farlige, det var jo sikkert Bo. Det var jo sikkert... Ja, det har du da ret i. Det var sikkert Bo. Oh my god. Mikkel? Emil, hvad er det der? Emil, hvad er det der? Der er en troldmand! Der er en troldmand? Hej, troldmand! Hvad laver I her? Ja, det er da et godt spørgsmål. Jeg ved ikke, hvad vi laver her. Og hvad er det her? Emil, prøv at se, der står 1000 levels. Så det der er 1000 levels, Mikkel. Hvordan kommer vi ind til det? Jeg vil ind til det, Emil. Jeg vil have 1000 levels. Troldmand, hvordan har du fået fat i 1000 levels? Det er mega nemt. I skal bare gå ind i portalen, som fører videre til en verden, der er lavet af EXP. Via den her portal? Ja. What? Oh my god, Mikkel, det her det er en portal ind til verden, lavet af EXP. Altså en verden fyldt med levels. Emil, så er 1000 levels jo ingenting. Det er rigtigt, Mikkel. Jeg glæder mig så meget til, at vi skal ind og se, hvordan det ser ud med en verden, der er lavet af levels, Mikkel. Det gør jeg også. Okay, vi går derind nu. Du tæller ned, Mikkel. Okay. 3. Nej, vi starter på 99. 99. 98. Ej, Mikkel, det der, det orker jeg simpelthen ikke, Mikkel. Nu går vi ind. 3, 2, 1. Nu! Faldt du også ned fra himlen, Mikkel? Ja, Emil. Det var ikke en særlig rar flyvetur. Vent, hvorhen er... Der er en kylling? Ej, Emil, den ligner dig. Ja, så kan jeg godt forstå, den går. Simpelthen utrolig, Emil. Sorry, men Mikkel. Så du, at vi var sådan rigtig tæt på at lande på den der kylling? Ja, det var vi faktisk. Vent. Hvad hvis jeg hugger det her? Mikkel, hele verden er lavet af XP. Vi så det bare ikke. Vent lige. Nej. Det er sindssygt der. Emil, jeg er allerede i level 11. 12. Nej, det er sygt. Mikkel, der er en by lige her. Mikkel, giv vide, hvad byen indeholder. Kom, Mikkel.
Oh my god, Emil. Ej, prøv lige at se her. Emil, prøv lige at kigge bag dig. Er du klar? Oh my! Ej, det ser godt ud, Mikkel. Jeg er level 21. Oj, oj, oj. Hvad med det her? Hvad med det her? Ej, aha! Oh my god, Mikkel. Ej, hvor sindssygt, mand. Oj, okay, der går en der. Der går en der. Okay, Mikkel, vi skal snige os ind. Vi skal snige os ind. Okay, kom. Ja. Kom. Okay. Okay, kan vi vide, hvad de har i kisterne? Det er mit kæmpe store spørgsmål. Åh, nej, nu går solen ned. Nu går solen. Mikkel, der er en her. Ja. Kan vi vide, hvad de kan bytte med så? Kan vi vide, hvad de kan... Oh! No way! Oh my god, ej, Emil, vi kan få gude. Vi kan få gudearmor, og vi kan få en extreme TNT. Oh god, Mikkel, der er en supersonic TNT. Det er sådan en TNT, der kan springe hele verden i luften. Der er en destroyer pickaxe, Mikkel. Emil, jeg er allerede i gang med at skaffe levels, fordi det skal vi virkelig bruge nu. Ja, jeg skal prøve at springe en TNT, der springer hele verden i luften. Men Mikkel, vi bliver altså lige nødt til at låne en seng ved en af villagerne. Så ja. Det bliver vi altså nødt til. Jeg tror, jeg slupper... Der ligger allerede en og sover. Så kigger jeg heroppe af. Kan du finde en seng? Jamen, jeg har bare lige smidt ham ud af den. Nå, så læg du dig der, Mikkel. Hey! Kan du så flytte dig igen? Sådan der. Og så lægger jeg mig herover, og så smider jeg ham herud. Okay, sådan super. Ved du hvad, Mikkel? Du må sove godt, ikke også? I lige måde. Godmorgen, Mikkel. Godmorgen, Emil. Det var en hurtig nat. Ja. Nu skal vi have XP. Jeg kan love dig for, Mikkel, at vi skal blive stinkende rige. Vi skal blive så rige som ingen andre før. Og vi skal så meget prøve de der pickaxes og de der TNT'er der. Emil, den der TNT, der kan smadre en hel verden. Hvad hvis vi sprang to af dem på samme tid? Ej, det tør jeg slet ikke tænke på, Mikkel. Hvad sker der så egentlig? Det ved jeg heller ikke. Nej. Jeg er allerede level 40. Jeg er allerede level 38, level 39, level 40. Oh my god, Mikkel, vi kan allerede købe noget. Vi kan allerede købe noget. Jeg tror, Mikkel, at jeg vil prøve sådan en pickaxe der. Men det er herop. Jeg skal bruge ham med hatten der. Der er også nogen her, sådan der. Jeg køber, oh my god, Mikkel, jeg køber også en til dig. Ej, tak, Emil. Sådan der, hvorhen er du, Mikkel? Jeg er her, prøv lige at komme herned. Du var her næsten lige. Nå, dernede er du. Prøv lige at se, hvor meget XP jeg har hernede. Ej, Mikkel, det der, det er jo sindssygt. Men prøv lige at se her. Er du klar? Mikkel, jeg er i level 99. Jeg tror, det var, fordi jeg huggede alle de her blocks her. Mikkel, prøv lige at vente. Oh my god, prøv at se den der. Jeg er i level 100. Jeg er i level 139, Mikkel. What? Okay, må jeg lige låne den en gang? Selvfølgelig må du det, Mikkel. Eller du må gerne få den der XP, som er lige der. Skal der tage den? Jeg tager den. Jeg er level 100 nu. Oh my god. Level 134. Ej, nej, Mikkel, det her, det er sindssygt. Ved du godt, at vi har råd til at springe hele verden i luften nu? Jeg er i level 180. Ej, det har vi jo råd til nu. Jeg er i level 160. Nej, den faldt derned. Nå, Mikkel, nu skal vi lige op igen. Jeg ved ikke lige, hvad det er, vi har haft gang i her nu. Det ved jeg heller ikke. Nu har jeg 180 levels, og hvor mange har du, Mikkel? Ej, jeg har også lige præcis 180. What? Okay, Mikkel. Jeg bytter mig lige til en Power TNT, så bytter jeg mig til en Super TNT. Hvorfor er de dyrere nu, Mikkel? Er de dyrere nu? Ja, de er dyrere nu. Det der, det gider jeg, det er en Mikkel. Det kan jeg godt love dig for, jeg skal finde en anden mand. Men der er nogen her, de gider ikke at bytte med mig. Hvorfor gider de ikke at bytte med mig? Det er fordi, de ikke har en hat på. Åh, jamen det giver mening. Herover har de hatte på. Ja, okay, jeg tager ham her. Okay. Altså, de er ikke dyre for mig her. Jamen, det var ham der, jeg havde byttet med før. Okay, jeg købte en Super Sonic. Du køber en Super Sonic, så køber jeg en Extreme. Vi har en Power TNT, så har vi en Super TNT, og Mikkel, så har vi en Super Sonic TNT. Og ved du hvad, jeg lige skal prøve? Nej, det ved jeg ikke, Emil. Jeg skal prøve en Gud chestplate. Prøv at kigge på mig, Emil. Oh my god. Nu smadrer jeg lige deres hus der. Ej, stakkels stemme, Mikkel. Hvad har du gang i? Ej, det var faktisk ikke særlig sødt af mig. Nu har jeg alle ting. Må jeg prøve dem? Værsgo. Tak, Mikkel. Oj. Oh my god. Emil, det hele det skinner lige nu, Emil. Jamen det er fordi jeg kan legit se igennem jorden. Jeg har X-ray lige nu, Mikkel. Jeg kan se hvor der er diamanter og guld under jorden. Jeg kan se hvor alle dyr er, og jeg kan løbe psykopat hurtigt. Mikkel, det her armor, det er Gud armor. Du er jo Gud, hvis du kan se alt, så er du jo Gud. Oh my god. Jeg kan se alle verdens diamanter. Mikkel, vi er rige. Emil, kan du se, hvad jeg holder i hånden her? Det,
det er den, der kan smadre hele jorden. Men jeg synes, at vi først starter med power TNT. Så okay. Hvis vi lige hurtigt hugger noget træ, så vi kan lave en knap. Så går jeg lige herhen, så hugger jeg lige den her, Mikkel. Så har vi nemlig en knap til TNT'erne. Okay, og det er vigtigt med sikkerhedsafstand. Og jeg synes, skal vi sætte den ned i byen for at se, hvor meget ja, det skal. Okay, vi er lidt onde, Mikkel. Men vi bliver nødt til at sætte den ned i byen, Mikkel. De satte priserne op på tingene. Lige her. Ja, det er rigtigt. Det går slet ikke. Skal vi sætte den lige her? Ja, vi sætter okay, den der. Vi starter med den laveste TNT. Jeg har også en power til. Løb! Oh my god, jeg ved ikke, om jeg overlever det her. Okay, de blev lidt sure der. Skal vi prøve super TNT? Ja, så sætter jeg lige min power TNT ved siden af også. Så. Okay, ved du hvad? Det er genialt. Så der. Mikkel, løb! Hold da hele kartoffelmos. Det var jo herre sindssygt, Mikkel. Jeg nåede ikke engang væk, men du nåede lige præcis langt nok væk. Det gjorde jeg, men Emil, nu har jeg en supersonic TNT. Hvorfor tog jeg egentlig ikke mit gudarmor på? Ej, Emil, det er simpelthen løgn. Så skal vi se, om du kan overleve en supersonic TNT, så? Nej tak. Okay, hvor skal vi sætte den henne, fordi den smadrer jo hele verden, så... Ja, jeg tænker, vi går i kreativ. Hvorfor gider jeg ikke at flyve? Jeg kan heller ikke flyve. Nå, det er lige meget så, Emil. Ja, okay, vi sætter den lige her, måske. Ja, jeg sætter den der. Okay, er du klar, Mikkel? Du må gerne trykke på knappen. Okay, du skal lige på lang afstand, så du kan nå at se det hele ske, og så siger du til. Okay, sådan der. No. Oh my god. Oh my god, Emil. Oh my god, Mikkel, det her, det er jo sindssygt. Det er sindssygt nu, Mikkel. Hvad skete der? Mikkel? Emil, det ved jeg ikke, men jeg er ret sikker på, at vi er døde. jeg tror lige, det hele, det crasher. Åh, oh, nej. Ja, okay. Så ved vi da, at det er en... Hvad sker der? Åh, nej. Mikkel? Ja? Er du der et sted? Ja, lige her. Åh, oh, nej. Skynd jer alle sammen at klikke på skærmen lige her. Der sker noget mega vildt i den her video, så skynd jer at klikke på boksen. Skynd jer at klikke for dalen. Og kom ind og se den her video. Den er for vild. Vi ses.